Altså det, som det jo handler om i dag, det er Femern-forbindelsen eller Femern-tunnelen mellem Rødby og Puttgarden. Det er sådan det, der er temaet for dagens pressemøde her. Men det er klart, projektet som helhed omfatter mere end det. Vi har de danske landanlæg, som omfatter en helt ny opgradering af jernbanen fra Rødby op til Ringsted, hvor der kommer dobbeltspor hele vejen, og det skal elektrificeres. Det er sådan set ikke vores ansvar her i selskabet som sådan, men det er jo ingen hemmelighed, at vi betaler for den opgradering. Kommer til at betale ud af de indtægter, der kommer fra selve kyst-til-kyst-forbindelsen. Samtidig skal der ske en opgradering af vejforbindelsen på dansk side. På tysk side, der skal der ske en opgradering af vejsiden, og så skal der bygges dobbeltspor og elektrificeres hele vejen fra Puttgarden og ned til lige nord for Lübeck, til det, der hedder Bad Schwarzau. Den del af det, de tyske landanlæg, det er noget, man ifølge den aftale vil indgå i sin tid. Det er noget, tyskerne selv skal betale for ud af egen lomme, mens altså de danske landanlæg, de bliver finansieret ud af indtægter fra kystforbindelsen. Det her bliver måske ikke den dybeste sænketunnel, men det bliver verdens længste sænketunnel. Det er jo sådan noget, man synes er lidt sjovt i denne branche, at man kan lave verdens længste sænketunnel. Det er også en del af EU's transportnetværk. Det var sådan, at under det danske EU-formandskab i sidste halvår, der besluttede EU's transportministerråd en meget stor plan for, hvordan man vil have et integreret jernbanenetværk i Europa. Det såkaldte TEN-T-netværk. Og der er Femern altså en vigtig del af det netværk og de korridorer, der kommer. Og det er vi selvfølgelig glade for, at blive en del af et større netværk. Men vi er også glade i den forstand, at det så betyder, at EU-kommissionen støtter vores projekt med kontante tilskud. De har givet os en del penge indtil videre, og vi forventer at få flere penge i de kommende år, når vi starter på selve anlægsprojektet. Udover de penge vi får fra EU, så er det, som jeg sagde, at selve kyst-til-kyst-forbindelsen og de danske landanlæg, de var så finansieret af brugerne af den faste forbindelse gennem brugerindtægter til sin tid, når forbindelsen åbner. Det er klart, at det her er et stykke transport. Det er et transportnetværk. Det er en transportforbindelse. Men som jeg skal komme tilbage til, der er heller ingen tvivl om, at den vil også kunne bidrage til et bredere formål i forhold til vækst og beskæftigelse i vores del af Europa. Og det er vi selvfølgelig ikke ked af. Vi får en forbedret infrastruktur. Vi får hurtigere transport mellem Skandinavien og kontinentet. Man sparer 160 km, hvis man skal bevæge sig fra Øresundsregionen og til Hamburg. En meget typisk rute, så i genvej, frem for at køre over Storebælt, Fyn og Sønderjylland. Og fordi man så kan komme med en hurtig forbindelse, så sparer man altså 160 km. Og det er noget, der betyder ganske meget for jernbanetransporten, specielt for gods på jernbanen, som er noget andet gerne vil fremme i disse år. Og det er, altså, jeg er glad for at kunne sige, at her gør vi altså noget helt konkret for at fremme gods på jernbanen. Og det er sådan set godt, miljømæssigt er det godt, men også transportmæssigt i den forstand, at hvis man kan gøre noget for at gøre gods på jernbanen mere effektivt, så kan det jo være, at man kan få lidt færre lastbiler på de danske veje. Så det her giver et markant løft til gods på jernbanen, og der vil selvfølgelig også være perspektiver i persontransport på jernbanen. Det er der ingen tvivl om, at vi får en hurtigere forbindelse til Tyskland, mod at se, hvor mange tog præcis der kommer. En anden vigtig ting i forhold til det her projekt, det er jo også, at det kommer til at frigøre kapacitet på jernbanen mellem Øst- og Vestdanmark. Der står her over Storebælt. Man skal sige, måske er det ikke primært på Storebælt. Kapacitetproblemet er, at det er måske mere over på Fyn, når vi kommer længere over. Der er begyndende kapacitetproblemer på jernbanen, og der vil være sådan noget af de her godstog frem for at køre over Fyn, kommer til at køre direkte til Femern, så får man noget mere kapacitet i Øst-Vest-forbindelsen. Det vil altså kunne bidrage til at styrke jernbaneforbindelsen mellem Øst- og Vest-Danmark til sin tid. Og det er også en vigtig overordnet planlægningsmæssig sidegevinst af det her projekt her. Så får vi mulighed for nye arbejdspladser, som jeg nævnte. Det er klart, der kommer mulighed for arbejdspladser i anlægsfasen. Det er et kæmpemæssigt byggeri. 40 milliarder forskellige arbejdspladser. Det er klart, det skal i udbud internationalt, og det er jo så det, vi kommer tilbage til hjemme et øjeblik, hvordan det kommer til at foregå.
Men derudover synes jeg, det er vigtigt at betone, at man også efterfølgende i driftsfasen, altså når forbindelsen åbner, er der en række muligheder for virksomhedslokaliseringer for forskellige former for virksomhedsvækst, når man får så god en forbindelse. Det er svært at forudsige præcis, hvad der sker, men det vil der være mulighed for beskæftigelsesarbejdspladser både i anlægsfasen og efterfølgende.